Lars Brygmann, født 17. februar 1957 i København, er en dansk skuespiller. Han har haft flere store roller i tv-serier og film. Han blev uddannet på den private skuespillerskole Sarens Hof i 1987 og har siden været tilknyttet teatrene for 302. Det er Dante, Mungo Park og Østre Gasværk Teater. Hans debut på film og tv fandt sted i 1995. Brygmann er bror til Martin og Jens Brygmann og gift med tv-verden Katrine Salomon. De har sammen to børn, Fernanda og Carlo.